Det er din dag i dag. Wallahi. Du skal huske at lave dua for mig først og fremmest. Det er ret karin. Det første dua, du laver, inshallah. Skriv kontrakt på det. Ashhadu anna la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wa ashhadu anna Isa abduhu wa rasuluh. MashaAllah. Takbir. Allahu Akbar. Skal ikke blive bange her. Det du lige har sagt, gentager på dansk, inshallah. Du siger, jeg bevidner, at der er ingen anden end Gud den Almægtige, som fortjener at blive tilbedt. Og jeg bevidner, at Muhammad, fred være med ham, er hans sendebud og hans profet. Og jeg bevidner, at Isa, Jesus, er hans tjener og hans sendebud. MashaAllah. Takbir. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. MashaAllah. Jeg vil være den første. Og brødre, når I kommer og giver kram, vi ved, vores bror han hedder Patrick. Patrick. Elias. Hans nye navn er Elias. Inshallah. Husk brødre, når I kommer og giver kram, vi har ikke den største krammekultur i Danmark, så tager vi lidt stille og roligt, inshallah, så han ikke bliver bange.